Hvad er det her? Vi er på vej til København for første gang. Næste station. Det skal nok blive fedt. Til at nogen skal, eller hvad? Ja. Du sagde den der stemme der i højtaleren. Du sagde næste station, hvor bag går. Til at nu. Kan Højere, vi kan få tag over. Det nu. Han gør det. Skal jeg herude? Skal derovre. Nej, det er her. Den er ikke åbnet til dig. Hvad er det her Københavns Hovedbanegård? Er det her, hvor der man kan komme til Rådhuspladsen? Ja. Jeg vil gerne vise dig. Det største sted, jeg har set det her. Kraftedeme større end halvbald i Vejle, det her. Det er øder. Og kæft, der er sat med mange mennesker, mand. Fuck, den stopper nu. Så er vi kommet til Rådhuspladsen. Aftenshow. Danmarks kedeligste sted. Så lige kom på McDonald's. Hvad er det? Næh, Burger King. Vi lige fundet nogle kællinger. Fandt vi lige ude på gaden. I kender mig, så tager jeg. Hvad så kællinger? Skal I med ind og tage noget mad? Så vi lige med ind på Burger King. Det er lidt sted i burger dig herinde. Så er vi ude oppe med cheese. Hvad der? Vi har lige været inde på Burger King. Ja, det er pænt griner. Vi har lige været inde og få 8 cheeseburgers og en dobbelt whopper med cheese. Nu skal vi snart over på et eller andet skøjmuseet eller sådan noget. Nu er vi så ude og køre med bus, som vi kalder det. Vi vil pleje at kalde det for en rutebil, der hvor vi kommer fra. Gør den her lukket. Jeg får rigtig led klar til at være her lige nu. Man kan sgu da komme ud herfra. Vi tager sådan noget. Der er sådan nogle hammer der, du kommer ud af rundt. Der er sådan nogle hammer der. Tiller, hvad helvede laver du? Kom nu for helvede, vi skal være videre for helvede. Velkommen til Zoologisk Museum. Verdens mest kedelige sted. Kæft mand, det er kæligt det her. Zoologisk Museum, det var mega kæligt. Der er slet ikke nogen sjov det overhovedet. Okay, og alligevel så håber man Zoologisk Museum, så håber man, der er rigtig ægte dyr, men så er det bare puttet alt muligt lort ind i dyrene. Så går til ham der og siger, hey, giv mig en hare eller sådan noget. De kan sgu da ikke sige Zoologisk Museum, når man slikker nogen rigtig dyr. Er det måske sådan en hamster, der bare stikket munden ud igennem en væg eller hvad? Hvad er meningen? Engel. Er du vågen måske? Hvorfor fanden bringer de en engel ind i en suge? Tror det er sådan en kirke eller hvad? En kirke? Hallo? Den kan ikke engang svare. Hallo? Hvorfor flyver den så ikke bare væk, hvis den er levende? Hold kæft, hvor er det kængeligt det her. Det er så kængeligt, mand. Jeg har lyst til at gå. Kom se den skov her. Hvad skal vi bruge til? Det er vi indendørs. Hvad fanden skal vi så bruge en skov til? For at tro, man er udendørs igen. Det er jo helt væk det her. Det er jo helt grundigt. Tjøl, det er en bøjer, mand. Hvis du skulle ind, havde du spændende over. No! Den er kraftedeme lukket. De sagde, der står kraftedeme, at den er åben. For helvede, hvorfor i helvede svarer du ikke?
Åbn den dør! Åbn dør! Vi skal have noget lignende brændlag! Prøv at følge på, at hun ignorerer os fuldstændig! Det er nærmest det kæligste, vi nogensinde har prøvet. Hvad helvede er nu det? Det sagde nemt, det er ikke det is, det her. Det er ikke det is, det er en isblok. Det er fandme hjemme koldt. Det er hjemme koldt. Hvad fanden er nu det? Gå væk med det kamera, når det går ondt for helvede! Vi er ude for 18.000 år siden, hvad fanden skal vi bruge det til? Hvorfor putter den der, hvis den ikke kan gøre noget? Stang hallo, er det vågen? Så stang mig, hvis du kan gøre noget. Hallo? Men det er den mest kælige, jeg er med til. Der er dyr, men de rører sig ikke. De rører sig ikke! De står bare... Nø, kan du ikke andet? Jeg står bare her. Det er sådan et eller andet sprog eller sådan noget. Girl, girl, hvad fanden er det? Slet ikke sjovt. Bare usynlig væk, man. Det er pisse dumt, det her. Nå! Jeg får totalt klart på bil at være inde. Sæt dig ned på gulvet. Hvad helvede er det her? Prøv her. Det er sådan en ny København. Til jeg kan ikke lide det. Jeg tiller. Jeg får klaustrofobi af det her. Gud fader, tak mand. Kom ud, Tiller. Det er en giraf. Ej. Det er giraffer, der er. Vi har lige været inde på Zoologisk Museum. Det var rimelig kælig. Konklusionen for i dag i København, det er, at lad være med at tage ind. Det er mega kæligt, og det er besværligt at komme hen. Skal jeg bare blive hjemme med Mutti, så måske lige drikke en kop kaffe og spille lidt Mikado og sådan noget. Eller Matador eller sådan noget. Eller så lige få en snøffel. Du kan også drikke TV, så lige få en snøffel eller en drømmekage eller sådan noget. Det er lidt efter, hvilket humør du er i. Eller også bare tage ud sammen med vennerne og til noget privatfest eller sådan noget. Sammen med det er meget nemmere. Måske lige med foot og sammen med nogle af drengene. Du skal ikke tage herind, for det er sat nemt kæligt. Prøv at følge mig rundt. Hvad fanden er der? Der er ikke en fis. Ikke en fløjt, en fis sker der. Og så regner det til med. Jeg har lovet Foot at tage et billede af en Luja. Så det skal jeg lige have gjort, før jeg kom hjem. Jeg har lovet min fars kamera og telefon. Rimelig svim telefon. Vi ses. Så vi ses næste gang til en ny videoblog med Krøj og Tiller. Kan jeg det godt? Ses. Og så lige slukke det kamera, eller hvad?